Velkommen til en udsendelse her på TV Alt, Åben Rå Lokal TV, hvor vi i dag har, kan I se, nogle yngre mænd her i studiet, der vil fortælle lidt om, hvad er det i grunden, de går og laver. Og når vi har indbudt disse mænd her, så er det fordi, at de har en forening, der hedder Klub for Enlige Ældre Mænd i Gram. Så kan man sige, jamen Gram, det er jo ikke Åben Rå Kommune. Nej, vi går også ud over kommunegrænsen. Men det er altså en af dem, der er fra Åben Rå Kommune også. Og lad os lige høre først og fremmest, hvad er det, der foregår her? Og det er Johan, du er formand for den her forening deroppe. Hvad er det, I går og laver? Ja, vi mødes jo hver tirsdag. Og så bliver vi lidt fordelt. Nogen spiller golf, nogen spiller kort, og nogen spiller billard. Er det det hele, så er det slut. Lukker og slukker bagefter. Det er ikke sådan, I sidder og får en lille dram eller en kop kaffe? Vi får kaffe. Vi får kaffe. Men ingen dram? Og så har vi den skik opførelse, at hver gang det er en, der er fødselsdag, så er der lavkage og snaps. Ja, det er jo en fin blanding jo, lavkage og snaps. Ja, det er en aftale, vi har. Hvordan finansierer man sådan noget her? Nu er du jo næstformand, fordi formand kunne desværre ikke komme i dag, men du er næstformand. Hvordan finansierer man det her? For det skal vel betales. Er det noget, I betaler egen lomme, eller er det kommunen, der betaler? Vi søger kommunen og får tilkendt nogle penge. Og så er det mit job at søge fonder sådan noget rundt omkring. Og det har jeg været heldig med en enkelt gang at få lidt penge. Og sådan går det. Der er nogle sjove oplevelser, er det ikke det en gang imellem? Jo, det er der. Jo. Hvor mange er, jeg skal lige høre, hvor mange er der i grunden med i sådan en klub det? Jeg mener, vi er 14 i øjeblikket. Og vi har været op på 34. Men nogle er jo faldet væk, naturligt også af. Og nogen er flyttet, og nogen er holdt op. Og sygdom, det holder jeg en del tilbage. Så vi er 14, det kommer cirkus hver gang. Jens Christian, du er også med. Jeg skal lige spørge først næstformand, Johan. Hvad har du i grunden lavet tidligere i dit liv? Jeg har været sygehusportør i Haderslev og Gram sygehus i 40 år. Så du ved alt, hvad der foregår på et sygehus. Det er nok dem, der ved mest. Er det ikke det, sådan nogle portører? Det mener jeg. Jeg ved en del, men altså, jeg ved ikke alt. Du kender måske mange ældre, du ringer til og siger, kom lige med i den her klub. Nej. Bare sygehus. Nej, det har jeg nok gjort endnu, men dem, jeg møder sådan, dem siger jeg til. Kom ned til os. Og jeg har været heldig nogle gange. Og håber da også, jeg fremover kan være heldig. Jens Christian Andersen, du er også en af dem, der er med. Og hvad har du lavet i dit tidligere liv, Jens Christian? Først kommer jeg lærer som komi, og så kommer det til norm, og så kommer det til fugle, og så blev jeg hængende i fugle. Så norm, var det fængslet, eller hvad? Nej, det var sgu ved en købmand. Jeg var jo fri fod deroppe. Du var jo fri fod? Ja. Hvad er det, der gjorde, at du kom med i den her forening? Var det et tilfælde, eller hvad? Ja, det var Annas skyld. Hvem siger du? Anna? Anna. Lad os lige fortælle lige, hvem er Anna? Ja, Anna. Det er Anna Berndt. Ja, sådan, hun er under Polak. Ja. Hun sendte brev ud til os alle sammen. Det var på grund af sådan en brev, at der kom med i det her. Hvordan det der med Anna, hun var sådan en slags projektleder, kan man sige. Og det er det her projekt. Hun var i hvert fald hende, der startede. Og hvad skulle I gøre uden en kvinde? Det er en kvinde, der står bag en hver mand, ikke? Puh, så er vi hvad der nu. Når du siger Anna, så er det faktisk en, som vi godt kender her på TV Alt, fordi hun arbejder her også, og det er jo kun dejligt at høre, at hun har været med til at sætte jer i aktivitet. Fordi det der med at bare sidde derhjemme, det er vel ikke noget? Det er ikke noget for gamle folk, du. Nej. Det kan unge mennesker gøre. Jo, de kan heller sidde stille. Nej. Så de. Og gamle folk må alt. Hans Christian Schmidt,
Du er så en af dem, der fra Aabenraa Kommune, der også er med i sådan noget der. Så det vil sige, at man kender ingen kommunegrænser som sådan måske? Nej, det gør man faktisk ikke. Nej. Og det var en kammerat til det, fik mig med og til det her oppe i Gram. Og det hygger vi os meget med, for det er at komme ud og være sammen med andre. Det er i samme situation, som også var det her mestet engang, en ægtefælle eller sådan. Der er det nemlig godt at komme ud og være sammen med andre og blive blandet lidt. Hans Christian, hvad har du så lavet, inden du gik på pension? Jeg har været smed i Nørre Hostrup. I Nørre Hostrup? Ja. Var du selvstændig, eller hvad? Ja, jeg var selvstændig. Min far, han begyndte i 1907, og han blev ved til 1932, så har min far til 1986, så begyndte jeg til 2000, så lukkede jeg, så holdt jeg. Der kunne jeg gå efter løn. Hvordan opdagede du det her? Var det fordi, du kendte nogen deroppe, eller hvordan kom du med i sådan en forening for enlige ældre mænd? Jeg kendte Henrik Kaktun, og vi har været sammen nogle gange, for vi var med oppe i Brandstrup, oppe ved Gram, og der var vi ude og hente tøj fra genbrugsbutikker til Rumænien. Og der lærte vi hinanden at kende, og så søgte han til mig, og jeg prøvede at komme med herop. Og det gør jeg så, og så er jeg jo så blevet hængende jo. Og vi har kørt meget uge efter tøj sådan rundt ved genbrugsbutikker, og vi har et rigtig sjovt mad. Det har vi. Det var rigtig hyggeligt der. Og det er noget godt positivt arbejde, ja, I laver på den måde. Nemlig. Og han er så godt tilfreds, når man kommer hjem, så det er ligesom, man har gået en indsats. Ja. For nogle svage i verden. Ja. Lige for at vende tilbage til næstformanden, Johan. Johan, hvad er det, sådan, der gør, at I er så, undskyld jeg siger det, sådan lidt indsnævret, at I kun vil være sammen med mænd? Var det ikke en fordel også at måske få lidt kvinder med i sådan en forening? De kan jo også være enlige. Ja. Den var svær. Det er svært svært jo. Men det kommer an over, vi fik jo den besked her fra kommunen, eller brev. Og vi blev jo samlet den måde, at vi startede med mænd. Og så har vi jo så fortsat med mænd. Der ved jeg ikke, om det er kvinder, det ved jeg ikke. Det er ikke sådan lidt aktuelt. Altså, det er ikke sådan, at I går og overvejer sådan en gang imellem og lige byde også kommunens enlige kvinder en gang imellem? Nej. Nej, de kommer jo om torsdagen. De kommer om torsdagen? Ja. Og ja, det er godt nok også, det står for det, men altså, men det er kvinder altså, og mænd ud fra byen her. Ja, for man kan jo sige, at i 2014, der er det vel sådan, at der har man ikke det der indskrænkethed længere, at det enten er kvinder eller mænd. Der er man lidt mere social, ikke? Og samarbejdsvillig også med det modsatte køn, ikke? Er det ikke rigtigt? Jo, det er vi. Men hvad er til sit? Altså, nu tror jeg nok, mange sidder derude og tænker, sig mig, hvad går de og laver i den forening der, når de er sådan lidt reserveret over for det modsatte køn? Vi spiller kort. Og det kan kvinder ikke? Jo, vi har en enkelt en, der godt kan. Og godt vil. I har sådan fortalt mig, inden vi gik på her, at I har forskellige sjove oplevelser. Blandt andet var det noget med, at der var en, der var låst ind. I lavede nogle besøg rundt omkring, og der var det noget med toilet, man var låst sig inde på. Var det på et museum, eller hvor var det henne? Jeg har set et museum nede i Flensborg. Og nu er jeg sammen med en, det gik ikke så godt. Han var sådan lidt... Jeg skulle hjælpe ham lidt en gang imellem. Og vi blev så bagefter. Og lige pludselig så hørte vi jo klik i døren. Der var den låst. Og den vred, kunne ikke komme med, eller hvad? Jamen, vi kunne ikke komme ud. Vi prøvede jo alle mulige måder at gøre os... Altså, at prøve at se, om vi kunne hjælpe hinanden. Men altså, så kom vi i tanke om, vi kunne da lukke vinduet op. Det gjorde vi så. Med møje og besvær. Den havde ikke været åbnet i lang tid, den vindue. Og så kaldte vi jo en dreng udenfor og sagde, om han ikke kunne hjælpe os lidt. Og så den måde kom vi ud. Så kom der en fra TV-holdet
Og så kom vi ud i den måde. I har også fortalt lidt om den lille mand på cykeludflugt til Gendarmstien. Hvad var det? Ja, det var jo en eftermiddag, vi havde sådan en tur dernede, og vi var lige været rundt og kigge lidt, og vi skulle så ind og have kaffe, og der stod det jo sådan en lille cykel, og den passede jo lige til mig, og så der var jo en tur på det. Jo, det var fornøjelse jo, ikke? Vi skal jo have lidt at lære som tid. Det er klart. Ja. Hvad betyder det her, den klub? Hvad betyder det i grunden for jeres liv? Hvad betyder det for dig? Jamen, det betyder, når man kommer hjem, til man er faktisk, man er godt tilpas. Man har været noget sammen med nogen. Oplevet nogle sjove episoder? Ja, det har man nemlig. Ja. Det har man nemlig. Så er det ikke så længe siden, der var vi også en tur til Kiel. Og så var vi jo med både derfra til Gøteborg, ja. Og det var en hel nat, vi skulle sove ombord og bo også. Det var en vældig fin tur, vi havde sådan. Hvor var det, vi gav for en 1000 kroner, vi gav for en? Ja. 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 Det var en rigtig god tur. Har I mange af de ture? Ja, indimellem så har vi det. Vi kommer sådan lidt rundt omkring. Nu for eksempel i morgen, der skal vi til Østerhøjst Kro og spise. Og de siger, det er helt godt derude, ikke? Jo. Har jeg hørt noget om? Jo, man får nok for pengene. Ja. Og så skal vi bagefter køre en tur hen. Og der er det snak om Høje Slus, hvor vi skal have kaffen. Og så kører vi så hjem bagefter. Hvordan, når I kører rundt? Er det så bus eller hvad? Det er sådan lidt forskelligt. Det er for det meste privat kørsel. Har du, Johan, har du kørekort stadigvæk og bil? Nej, det har jeg ikke. Og det har han heller ikke. Det er ingen af jer, der har? Nej. Og nu får vi lidt musik samtidig. Ja. Og mobiltelefon, så I er også moderne jo. Ja. Jo. Så, men ved I hvad? Det der med, kunne I opfordre andre til at ligesom sige, jamen det her, det var noget for os? Ja, det kunne man godt. Men det er jo lige om noget, når det første er så vidt til de pensionister, så har de travlt med alt muligt. Det er det, jeg mener. Mange siger jo, når de er gået på efterløn, ja, og pensionister, at 24 timer i døgn, det er ikke altid nok. Altså, man får pludselig kunne ved, hvor meget ekstra at lave. Er det korrekt forstået? Har jeg opfattet det rigtigt? Alt muligt får vi jo råd med. Ja. Jo, det er noget om det. Men det vil sige, så var der måske slet ikke brug for sådan en klub? Nej, nu har jeg har selv hus, og jeg har en beskidt have og sådan noget. Og så det kræver jo også en del. Og man er jo ikke sådan 100% i orden, lægemæssigt. Så man tager det jo sådan en lidt af vej. Må jeg spørge, Johan, hvor længe har du været alene? Cirka. Det har været siden 77. Det er ikke sådan, at man kan finde en anden en sådan at være sammen med i den alder der, fordi det er det jo også nogen, der gør, ikke? Jeg har forsøgt. Ja. Det er ingen, du vil have, eller det er ingen, der vil have dig måske. Det ved jeg ikke rigtigt. Det ved jeg. Det er dig, der måske er lidt kredsen. Ja, jeg tror nok, man ser tilbage på det, hvad man har haft. Det tror jeg nok. Og det kan jo aldrig blive det samme igen. Nej, men så har man jo to børn, ikke? De skal jo passes, ikke? Ja. Hvad, Jens Christian, hvad med dig? Hvad siger du? Var det noget for dig sådan, eller har du måske haft et bekendtskab? Nej, hun døde i 93, og siden har det egentlig interesseret mig. Og nu har jeg to drenge, de passer vældig godt om mig. Så, og så min svigerdatter. De passer vældig jo. Er det sådan, at man er lidt nervøs for det der, når man er mænd, eller for den sags skyld kvinde, og så mister sin ægtefælle, at det der med at springe ud i noget nyt, det holder man sig lidt på afstand fra, måske også på grund af børnene osv.? Jeg tror, det er lidt om det der. Der er jo også nogen, der siger, at børnene de er glade, når mor eller far finder en anden en, fordi så skal man måske ikke sådan holde øje med dem hele tiden. Hvad skal det? Mine børn, de var 9 og 13 år, da deres mor døde. Og hun var syg i 5 år. Så det tog sin tid at komme af det. Er det sådan nogle alvorlige ting, som I også kan få godt bearbejdet og snakke om, når I er sammen? Ja. Vi har snakket lidt om det, men det er ikke blevet det store.
I prøver på at se de lyse timer, når I er sammen. Hvad siger du, Jens Christian? Jeg siger, at det vi har haft, det kommer af igen. Og finde en anden igen, det bliver aldrig det samme. Men behøver det at være det samme? Nej, men jeg ved, hvad jeg har haft. Jeg ved, hvad jeg får. Men når jeg sagde det andet tidligere, så er det fordi, vi kender en faktisk her på kanalen også, som er et godt stykke op i alderen, og som pludselig fandt den anden en, og det blev et helt andet liv for ham. Og det behøver jo ikke at være sådan, at man bor sammen. Man kan jo godt have en biograftur en gang imellem og så videre. Har I ikke tænkt på det? Jo, det kan da så. Men så skal du ud og lede af noget. Så skal du hjemmefra. Så skal man hjemmefra, ja, det er rigtigt. Hvad siger du til det? Ja. Det er, jeg mistede min kone i 99. 99? Ja. Og der var min søn, han lige kom hjem fra efterskole. Nej. I sommer efterskole. Ja. Og det var, ja, altså det skal have sin tid at bearbejde alt det der, når man bliver selv. For det er nu ikke så helt let, ja, altid at komme over det. Nej. Det er det nemlig ikke. Det er klart, altså det er trods alt familie og så videre, som man har været tæt knyttet til, og det gør man ikke bare lige sådan over en nat. Men nu er min søn gift og har to små drenge, så det går vældig nu. Ja. Det går vældig, og det er en del op ved dem, de bor i Horsens, så er en del deroppe. Det er jo sjovt, nogle drenge, de er jo den alder jo. Det er klart. Ja. Hvordan er det med hensyn til det der, nu kan jeg sådan spørge næstformanden igen, er det ikke sådan, at nu siger du, I er cirka, var det en 30 stykker, I er medlem af foreningen her, og der er plads til flere, det er ikke sådan, at det er begrænsninger, ligesom loge eller hvad? Nej, det er plads til flere. Så det vil sige, I vil gerne have flere, der opsøger jer? Ja, det vil vi gerne have. Hvordan, hvis der sidder en ude ved skærmen og siger, det kunne jeg godt tænke mig at være med i det her, hvad gør den pågældende så? Han kan bare komme om tirsdagen. Og hvor er det hen, det foregår? Det foregår nede på plejehjemmet i kælderen dernede. I Gram? Ja. Ja. Ved I, om der er andre kommuner, der har noget lignende? Ja, jeg tror nok, de har startet en i Vojens, og de har også en i Haderslev. Og så samtidig bliver vi ringet op af andre kommuner, at de har en eller anden, de kunne godt tænke mig så at snakke med os om. For eksempel for nogle tider siden blev jeg ringet op for en fra Grindsted, ja, som ville komme ned og se. Og så han kunne bare være skulle komme. Men han har ikke været endnu. Det I gør, det er, I siger, I spiller kort blandt andet. Og når der er nogen, der har fødselsdag, så får I lavkage og snaps, bommelunde eller hvad? Ja. Ja, det er snaps og lavkage. Ja. Når jeg nu til sidst her godt vil lige spørge, hvad er nogen af de sjoveste oplevelser, I har haft? Er det sådan, at nu nævnte I det der med at låse sig ind på et toilet og så videre, og køre på gendarmstien med en lille cykel og sådan noget. Har I sådan nogle ting, I har oplevet, som I vil sige, det her, det var altså noget af det sjoveste? Ja. Der er mange sjove ting. Ja, det er mange sjove ting. Ja. Det er så lige med at finde det. Det er rigtigt. Den her tur, det var vi har til Göteborg, det den var noget spændende, og det var rigtig meget. Og bare sejlturen igen, oprindelig af Storvaldsbro, og så den var ind til Göteborg. Det var meget smukt. Ja, meget smukt, ja. Det var midt om natten, vi var oppe, til vi kunne se, om vi kunne komme ind i bro, til vi drejede dem over, til vi ikke kan have synke. Har du nogen sjov? Nej, det synes jeg ikke specielt sådan. I sidder og hygger jer, og I får i hvert fald en positiv oplevelse. Yeah. I ser jo friske ud alle sammen, og det der med, det første jeg fik at vide, det var gamle mænd. I er jo ikke gamle, I ser jo kun bare lidt ældre ud, og det gør vi alle sammen efterhånden. Men hvad med hensyn til fremtiden? Er det sådan, at der er nogle nye tiltag undervejs? Har I nogle nye idéer, eller skal det bare fortsætte, som det gør nu? Ja, det skulle igen fortsætte. Og det gør det også, men vi prøver jo at arrangere, for eksempel i morgen, vi skal til Østerhøjst, ikke? Og, ja. Og den 26. tror jeg det er, der skal vi en tur med Helene, båd fra Haderslev. Nå, fra Haderslev, ja. Og så tror jeg, at vi har så planlagt noget
fremover. Men er det sådan, de enkelte kan komme med gode forslag til jer og sige, nu gør vi det og det, og nu siger I det der med, at det er ikke alle, der har bilkørekort længere, men der er alligevel nogle stykker, hvis det er privat, I kører? Der er 4-5 stykker, der har bil. Og det går meget fint. Og hvis vi skal en længere tur, så for eksempel, vi skal til Sild med spritfærge og har en dobbelttur, og der leger vi bus. Ikke? Hvad siger den tidligere købmand til det? Med snaps og sild og hele? Det står godt sammen. Og sild uden snaps, det du hørt. Nej, det skal have noget at svømme i. Nej. Det er altså, hvad vi har af ture forløbig. Hvordan med helbredet? I ser jo som sagt frisk ude nu. I har ikke problemer. Du har ikke som næstformand haft noget med helbred. Jo, en gang imellem. Jeg har for eksempel i mange år haft sukkersyge, så det døjer jeg med. Men de siger, at sukkersyge patienter er dem, der lever sundest. Er det noget om det? Hvis man skal overholde de regler, der er? Jo, men det er noget om det. Det er noget om det. Men hvis man kan sige, hvis det egentlig skal være en sygdom, så er det noget af den sundeste sygdom. Sådan set ingen sygdom. Det er jo en tilvænding. Altså. Man skal vende sin krop til insulin og kremsage og spise efter det. Hvis man gør det, så kan man også holde den gående. Jens Christian, har du sådan, du ser frisk ud også, du har ikke noget med helbredet, eller har haft? Jeg har sådan set været syg lige fra den 26. januar 28. Fra 1928? Ja. Da du blev født? Ja. Hvad er det? Hvordan det er sygdom? Hvordan giver den sig til udtryk? Det var med ganespald. Nå, okay. Ja. Men det var inde i hovedet. Det var inde i hovedet, ja. Og så har de jo rådet deroppe, og hernede foran. Og hvad med Hans Christian Schmidt? Har du noget med helbred, eller har du haft? Nå, jamen, jeg har haft det lidt med mit helbred. Min skulder, den var gået i stykker det sidste år efterår, og så var jeg indlået i Odense sygehus, og fik jeg en ny skulder, så det er jo nok at bruge hammer, jo. Ja, det er rigtigt. Som gammel smed, der er man vant til at se hårdt ved. Ja. Det var jo dengang i daglige navværves med det der, det her. Det var rigtig håndværker. Det er ikke som pjattet købmand og på tøj og så dagvel. Nej, det var der græsmaskine, vi var selv binde og skoede heste. Jo, mælk de her heste jo ved nogle steder, jo. De kører sådan, at vi blev, jeg kan huske en gang mig og en anden lærling, vi skulle jo holde ben op på det her stykke heste, jo. Vi flev jo hen ad gulvet, den stod jo og sparkede, jo. Ja, jamen, vi er da kommet lavet fra det. Ja, der står en telefon her. Det er ikke en helt ny en. Jeg ved i grunden ikke, hvorfor den står der. Kan I fortælle mig det? Nej, det er jo bare til pynt. Det er vist bare til pynt. Og det siger ikke jeg noget, for det har I slet ikke oplevet, sådan en telefon, vel? Nej. Jo, jeg havde en ude i bagbutik. Det var, men det var lidt højere, og så var den sort. Nå, ja. Men den er lidt forældet, er den ikke det? Ja. Ved I hvad? Har I nogle ting, I gerne vil sige her på falderæbet omkring det der med at få ældre til at møde op? Nej, vi fører en sund politik, og så håber vi, at folk de møder op, og vi har et rart og hyggeligt og finder ud ting og sager sammen. Og hvad den tidligere købmand, hvad har du sådan her på falderæbet? Er der nogle ting, du har sådan på hjertet, vil sige? Jeg siger, lovkage og snaps, det betaler vi selv, den der har fødselsdag. Godt. Det kommer ikke kommunen med. Det kommer ikke kommunen med, nej. Og hvad med Hans Christian? Vil du sige farvel og tak for et godt interview, synes du? Ja, det vil jeg sige tak for. Jo, det var helt spændende. Det var hyggeligt at have jer hernede i hvert fald, og jeg ønsker jer alt held og lykke fremover i forhåbentlig mange, rigtig mange år. Og nu husk det der med, at det kan godt være, at kvinderne kan få jer til at leve lidt op en gang imellem, når de møder. Ja. Så det var måske en idé at tage med hjem. Det er om torsdagen. Det er om torsdagen, ja. Det er godt, så ved I, hvor de skal hen. Kan I have det godt? Tak for den gang. Jo, tak. Det er fordi, jeg stod nu af. Ja, vi siger så farvel den her gang, og med de her dejlige unge mennesker i studiet, der håber vi på, at der er måske andre, der får samme idé, måske i andre kommuner, og det er måske også nogen, der får idéer til den her klub i Gram, hvordan de videre kan arbejde med initiativer, der er til fordel for de ældre mennesker. Tak for den her gang.